Goddag og velkommen til en ny video her på kanalen. Jeg håber, I har det godt derude alle sammen. Og er glad for, at det danske sommervejr er på vej. Grunden til, at der ikke er kommet nogen video op her på kanalen i et stykke tid, er fordi, at som I nok kan huske, så startede jeg min egen kanal op for, ja, hvad er det nu, godt og vel et halvt år siden, da jeg var nede i Italien. Og da jeg så kom hjem, der spurgte jeg Emil, om han ikke ville kunne have lyst til at være en del af min kanal, uden jeg havde tænkt det hele igennem. Og det ville han så gerne. Og den har vi så haft kørende her et stykke tid, men desværre er det bare gået sådan, at vi ikke rigtig har tiden til at kunne lave så mange videoer, som jeg gerne ville. Fordi at Emil, han går i skole fra klokken 8 til 2, og jeg arbejder fra klokken halv 2 til 4, og så skal vi begge to til træning bagefter. Og efter det, ja, så er vi hjemme klokken 8 om aftenen, og så kan man ligesom ikke rigtig lave en video. Og så har vi kamp i weekenden om lørdagen. Ja, så vi har faktisk kun tid til at lave videoer sammen om søndagen. Og det får vi jo ikke lavet ret meget video ud af til jer derude. Og jeg vil gerne lave mere video, men det kan vi bare desværre ikke gøre sammen. Så derfor har jeg valgt at lave min egen kanal, som jeg startede om til min egen igen. Og mig og Emil, vi er ikke blevet uvenner eller noget, men jeg har bare valgt at lave kanalen til min egen, så jeg kan lave så mange videoer, som jeg har lyst til. Og selvfølgelig lave en masse med mig selv, som også var det, der var meningen i starten, da jeg startede videoen op, eller kanalen op. Og Emil kommer selvfølgelig stadig også til at være med i nogle videoer her på kanalen. Vi kommer bare ikke til at køre kanalen sammen længere. Så det var egentlig bare det, at jeg vil fortælle jer alle sammen derude, og det er grunden til, at der ikke er kommet nogen videoer op lige her for nylig, for det er noget, vi skulle snakke sammen om, mig og Emil. Og det er så blevet den faste beslutning, at jeg kommer til at køre min egen kanal igen fremover. Men i mellemtiden her, imens der ikke er kommet nogen videoer op på kanalen her, så er vores udendørs sæson startet med fodbolden, og jeg er rykket til HIK, efter jeg kom hjem fra Italien af, som er Hellerup. Og vi har faktisk spillet 5 kampe nu her, og det er gået rigtig godt. Vi har vundet 4 af dem og spillet 1 uafgjort. Så vi er kommet rigtig godt fra start og har et rigtig godt hold, synes jeg. Og så har der også lige været 2 futsal landsholdskampe her for en uge siden i weekenden lørdag og søndag. Og der vandt vi også begge kampe over Tyskland. 3-2, og den anden kamp blev 5-2. Så det var selvfølgelig super fedt at få 2 sejre over Tyskland. Og når jeg der fik jeg faktisk også noget fra en af de kampe af, som jeg lige vil vise jer, hvad det er. Så 2 sekunder, så er jeg tilbage. Så er jeg tilbage igen, og det var den her fine sag, jeg fik efter den første kamp mod Tyskland. Der blev jeg kåret til kampens spiller, og det var jeg selvfølgelig super glad for. Og så får man sådan et vimpel her. Og ellers så vil jeg bare lave en masse fede videoer til jer fremadrettet, og have nogle andre forskellige drenge med på kanalen også, til nogle forskellige ting. Både måske Drøjer, Peter, Brian, Lukas. Det kan også være nogle helt andre, I ikke kender. Måske også min lillebror skal med på kanalen og blive testet lidt. Men ja, det var så alt det, der lige er sket her i de sidste 2 ugers tid. Sæsonen med fodbolden har selvfølgelig været på i en måneds tid nu. Og der har vi fået en super god start. Så hvis I også har lyst til at komme derud og se, så er det ude i Hellerup. Vi spiller vores hjemmebanekampe der i anden division. Det var alt, hvad jeg havde at sige for den her video af. Jeg håber selvfølgelig, I vil følge med fremover, og vil kunne lide det, der kommer op. Og hvis I har nogle gode idéer til, hvad jeg kunne lave, eller hvad I kunne tænke jer at se, eller om jeg skulle have en eller anden med i min video eller noget, så kan I skrive det ned i kommentarfeltet. Og når ja, så havde jeg da også fødselsdag her forleden. Det havde jeg lige glemt at få med. Men det ved I jo nok godt måske, hvis I også følger med på mine andre sociale medier. For der havde jeg slået lidt op der på min Instagram. Men ellers, hvis I ikke følger med der, så kan jeg lige smide dem op her. Så kan I gå ind og
følge dem og kigge lidt. Der bliver lagt en masse sjov og fede ting op derinde med fodbolden, selvfølgelig, for det er det, jeg elsker at lave video og spille fodbold og lave tricks med fodbolden. Så det kan I jo lige gå ind og tjekke ud. Det kommer til at stå her. Instagram, Ras Johansson. Og ellers, ja, så ses vi bare i min næste video.